Og velkommen tilbage til Take It Light med mig, episode 4. Sidste episode, der fik vi lavet det her ting og sådan noget. Og i den her, eller mens jeg ikke så det, så lavede jeg electric furnace og kabel, eller det havde jeg i forvejen. Og så udvider jeg lidt mere det her sted. Og nu skal jeg bare have... Vent. De der to, det skal byttes om. Fordi maceratoren, og så kom det hen til furnace. Nå. Så skal vi lige have en wrench. Oh, vi skal have kaktus. Vi skal lige dræbe nogle monster jo. Jeg har ikke... Eller har vi shot of medium? No. Eller jo, det har vi. Nice. Okay. Medium. Okay. Skal kunne noget 4 eller 7, fordi jeg vil også lave en project table. Skal bruge en kiste til den, så og så en crafting table. Okay, project table. Okay, så er det 3. Og... Men først skal vi lige... Har vi guld? Nej. Skal vi koge nogen? Det er måske godt at koge det her. For dobbelt så meget. Det går ikke hurtigt, det ved jeg. Men det her går hurtigt. Nu får en mindre energi, fordi ja, den her æder så hurtigt, og den her har gemt en del, ja, 5.000, så den kan ikke komme højere umiddelbart, fordi den her æder for hurtigt. Så det her, den kører for hurtigt, det er også fint nok. Åh, den er færdig. Hopper lige her. Electric furnace er væsentligt hurtigere. Det er dejligt. Så. Skal vi lige herop. Nå, det var ikke sådan. Det var... Sådan. Sådan. Og sådan der. Og så... Magnumstone. Vi skal lige ud for nogle rose. Har jeg overhovedet set nogen rose? Der er der nogen. Er der ikke nogen tættere på? Er det en fugl? Nej, det er en, jeg skulle lige sige, det er en Batman, men... Det er en flagmus. Jeg troede lige, det var en fugl, tænkte jeg, what? Også en Batman, så like, what? Endnu mere, what hedder det? Så? Jeg håber, de virker. Nej. Men det forstår jeg ikke. Vi er værd, jeg er derude. Jeg gider ikke. Den recepten, den viser, at jeg får det. Ja, prøv at se. Så... Det er jo ikke min skyld. Ved hvad? Skal se. Okay, man får en. Gider jeg ikke. Altså... Så... For en. Sådan der. Ligesom i sidste med sæson. Det er fordi... Burde give mig noget. Altså. Og så skal vi have noget... Lapis og Sully til blande sammen. Det kan jeg godt huske. Først skal vi have noget uld. Slagting time. Oh yeah. 360 no score. 360. 360. Oh yeah. Skal vi lige lave et skjul. Der. Cyan. Skal det være hvid? Det er lavet forkert.
Men seriøst, skal det? Skal vi lige slagte nogen? Hvide får. Ikke for at være jeg skulle lige sige, ikke for at være realistisk mod de andre, men ikke for at være racist mod de andre, men recepten står der, at jeg skal bruge hvid. Recept er red. Jeg skulle lige sige realistisk igen, men sådan der. To diamanter. Og skal lige hen i guld. Det kører simpelthen så godt, dem her. Nå. Guld. Og så går det her op. Sådan. Så. Han der. Vi har for meget træ. Vi skal opgradere nogle kiste. Og, eller men hedder det. Skal lige lave en wrench. Sådan der. Det er praktisk at have en wrench. Det er virkelig praktisk. Sådan. Sådan der. Og macerator skal stille her. Og electric furnace. Så skal vi have en transport pipe. Eller nej, vi laver en transposer. Nu. Ja, hvor er det henne der? Og for at vi kunne lave dem, vi skulle have red alloy wire. Og dem, der skal man jo have alloy furnace. Så skal jeg have noget clay. Og så skal jeg have timer. Næh, skal mange ting. Og dem, der skal man bruge en del sten. Så skal vi gå ud af mine, eller hvad? Ej, vi skal lige lave en projectable. Sådan. Og så har jeg lagt alle tre væk. Så. Det hedder jeg hver gang. Sådan der, og så. Nå. Jeg tænkte sådan, hvad er det, jeg tror forkert? Sådan der. Og den kunne være i midten, fordi i sidste sæson, der var slet ikke noget i midten. Der var sådan en kæmpe klat i midten. Så jeg stiller den i midten. Cirka. Det er bare... Det ser bare mørkt ud. Hvorfor er den så mørk? Fordi det er nat. Eller står den uheldig sted? Den er åbenbart bare mørk. Okay. Sådan der. Det var dejligt at have den. Kan vi lægge alt i junk? Shot of medium. Den. Bare lægge alt de ting væk. Så. Så lad os gå ud min. Og. Der er masser af ting derovre. Lad os gå den vej. To the moon, baby. To the moon. Quartz. Okay. Vi skal også have chromium i gang. Jeg har ikke bygget den, men... Ja, men først skal jeg have transport pipe. Undtagen. Så skal jeg lave en lang kabel, eller lang pipe tømme. Faktisk meget. Både conductive og transport. Så det bliver en meget lang kabel. Det bliver måske lidt upraktisk. Men ja, det virker. Jeg kan godt lide, at jeg siger, at det virker allerede. Så jeg har ikke testet det. Jeg har ikke brug for alt det der. Eller jo, det har jeg, men jeg vil hellere bruge kopper. Jeg skal ikke så langt ned. Kopper, kopper. Kopper og ind i. Der er meget her. Nice. Jeg har også brug for ekstremt meget. Og jeg får dobbelt så meget. Så det er jo endnu bedre. Så maceratoren er meget god. Bare så jeg ved det.
burde vide fra sidste sæson. Så. Kappa, kappa. Det er dejligt. Oh. Det er en kopper, min. Kopper. Kopper. Hvis vi ved, hvornår jeg så den allerførste, eller hvornår jeg så kopper for den allerførste gang, så er det faktisk ikke for længe siden, faktisk. Jeg så det i fysik- og kemilokalet. Så ellers har jeg aldrig nogensinde set det. Vi har meget. Får vi dobbelt så meget, så? Jeg skal hjem med at skrive home. Au. Macerator. Ah, det er ikke hurtigt lige nu, men det virker. Så. Den er helt fyldt. Okay. Napper også godt. Så. Så lægger vi alt det træ her. Det er helt vildt, vi har så meget. Vi ikke bruge så meget. Vi skal opgradere den. Hvad skal det nu? I stedet for bare snak. Det plejer altid at gøre. Så. Sådan der. Opgrader. Så. Nu er der en del plads. Og jeg skal ikke trykke derover. Sådan der. Så er tre. Masser tre. Så kan jeg også lave en større kiste der. Og hvad skal der være på den maskine, eller hvad? Eller sådan nogle ting her. Nej, men de bliver brudt ind i det her ting, så lad os gøre det. Sådan nogle mineraler. Det er mineralkist. Eller noget andet. Jo. Det her, det er mineralkist, eller sådan nogle ting, som ikke behøver smeltes. Og sådan nogle ting, som skal smeltes. Sådan nogle ingots, det røg her. Den. Så. Det var en del. Så. Jeg har ikke mere mad. Jeg ved, jeg har noget der. Cool. Macerator. Åh, den laver jo meget hurtigt. Skal lave nogle transport pipe. Kan jeg godt huske. Sådan der. Og så skal jeg lave en... en midlertid... stone. Okay, det var uhyggeligt igen sådan. Men ja. Gamle dages. Og der skal være nogle ting. Skal det ikke røde ned i siden? Det er ikke bedre, hvis vi stiller derovre, fordi... Eller flytter maceratoren herovre? Og så skal der være crummy en kisterum derovre. Jeg tror, det er en god idé, fordi... I ved nok hvorfor. Lad os flytte dem nu. Fordi... Ja, det er nemmere, kan jeg sige, på en nem måde. Og så flytter vi også dem her. Kan jeg godt samle dem op? Det håber jeg. Godt. Så... Sådan der. Udvide sted. Hvor er der nu jern? Jeg tror, det er fint nok.
Ah. Det må være fint. Stiller vi electric furnace lige her. Og en macerator lige eller godt. Jeg tror godt, det kan være tættere på. Her. Og så nogle pipe. Der. Der. Jeg tror, de skal være længere væk fra hinanden. Den ledelse. Så her. Og så pipe den. Sådan der. Og så skal jeg lave en den. Så tror jeg, det kommer til at virke. Sådan. Nå, jeg har ikke nok kabel. Så lad os sætte i gang med sawmøde igen. Det kan bare være her. Eller vent. Jeg flytter den lige. Herover. Stirling engine. Tænd. Værsgo. Og den får noget. Den der godt. Sådan der. Så burde den der køre, men det gør electric furnace ikke. Så burde den ryge over på den side. Og proppe det i her. Det burde det være. Nå ja, det kan det jo ikke endnu. Jeg skal lige have en redstone engine. Til at pumpe. Sådan der. Nej. Jeg ved godt hvorfor. Skal være hernede. Så kan det jo godt komme tættere på hinanden. Hvis det er der. Prøv lige som det her. Jeg failer bare ekstremt lige nu. Her. Er det det? Okay, det er det. Så producerer det herover, og den får ikke noget energi lige nu. Fordi jeg skal lige hente noget. Jeg skal også lige hente det her. Det gjorde jeg bare ikke nok. Lige meget. Ja, nu er jeg vant til det. Har jeg nogen? Nej. Vi skal lave en extractor. Så. Extractor. Den. Tree tab. Okay, det er ikke så dyrt. Men prøv lige at se, om det virker. Hvorfor er det dernede? Er det fordi, den skal komme oppefra? Eller hvis... Jo, oppefra. Prøv lige. Oppefra. Eller hvad? Og så skal det her. Og så skal det være stone pipe, skal lave. Det håber jeg. Ja, nice. Okay, så virker den her del. Skal lige have nogle. Put dem her i. Nogle kabel. Så. Cover. Og den her. Ja, lige nu bruger vi coverkabel til det her. Så nu får den også energi. Så lader den op. Og kan selvfølgelig ikke transportere. Det gør det ikke så meget lige nu.
Jeg laver lige stumpipe, jo. Vi kan lige så godt koge 10 stykker. Og så skal jeg have engine. Bare en redstone engine. Redstone engine sticks skal jeg bruge. Sådan. Stå det. Og så skal jeg bruge noget træ. Jeg tænkte sådan, what? Sådan der. Og sådan der. Pesten. Kan vi da to af. Der. Vi har ikke noget glas. Lige nu. Den er godt nok slow. Jeg tror det er fint nok, hvis den her er færdig. Så. Den er super slow det hele. Det gider ikke det der. Jeg gider ikke have super slow. Hvorfor var det, jeg skulle lave almindelig sten? Det kan jeg ikke helt huske. Så. Jeg tror det er fint nok. Sådan. For. Og oh ja, nu kan jeg huske det hvorfor. Sådan der. Stonepipe. Og så skal det vist sidde her. Og ikke tænde endnu. Der, der, der og der. Ind. Sådan der. Nice. Så det her del fix. Så nu ryger den direkte op i kisten. Så og der skal have noget energi. Så lige nu er det slow, men vi kan lave sådan en prunatic pipe ting, tror jeg det hed. Der kommer den før. Nå, okay. Se, så nu begynder den at lægge. Det er jo meget godt. Så er den del fix. Nej, det er sgu ikke her. Vi kan lige så godt tage det her. Så udvide lidt mere. Tyk kister fra Krogging. Jeg synes, vi skal lave Krogging nu. Ja, jeg synes, vi skal lave Krogging nu. Krogging, Krogging. Det var ikke godt. Okay. Nej, vi skal lige lave en extractor. Det er jo sådan. Så. Fint nok. Så lægger vi den i. Der. Og en extractor. Det er sådan en machine block. Jeg skal bruge mere jern. Vi kan lige koge dem. Hernede. Vi skal have overclocket dem her. Det er alt for slow. Det er sådan en sneglehastighed. Så. Ja. Vi skal have strøm til det. Kan du ikke komme op og køre, du der? Jeg hjælper dem lige. Altså, altså electric furnace, det kører hurtigere. Sådan der. Og så kan vi lægge have flere kister. To. Det er fint nok. Bare læg en herinde. Og så kan jeg lægge det her. Herover. Det her det er sådan noget maskine ting. Og sådan noget.
pipe, det er sådan nogle maskiner også. Den. Over. Nej, vi har nogen her. Sådan. Så. Og så skal jeg have lavet electronic circus. Og så skal jeg have machine block. Den er i gang med K. Den K går nok langsomt. Så. Det er helt vildt, den her, den arbejder så hurtigt. Nice. Så at lige nu går det ret godt. No problems. Lige nu. Bare vent til den dag, eller den tidspunkt, der kommer problemer. Så skal jeg have tree tap. Okay, det skal være den vej. Fire af dem. Og så machine block. Skal også kode dem. Kan du ikke komme hurtigere? Jeg skal også lave guld, fordi det er jo meget, meget hurtigere end det her. Nej, nej, det skal jeg ikke. Jeg skal lave en ting. Det er PNE, ved du bare. Sådan der. Pneumatic tube. Brass. Skal bruges. Jo, det var allerede før, jeg skulle bruge, ja. Det var helt glemt. Jeg havde helt glemt det. Det var ikke godt. Hvordan kunne jeg glemme det? Der er så mange ting, jeg skal lave lige nu. Og holde styr på. Nå. HB-kabel. Det må være dårligt. Dårlig en kobberkabel, tror jeg. Kan man ikke se, hvor meget det energi laver? Så. Nej, jern skal ikke. Jo, vi kan lige så godt lægge dem her. Det kan vi også med dem. Så. Okay, kobber løber vi ikke tør for lige nu. Jeg går lige sådan lige nu. Så, og hvis I vil vide, om jeg er højre hånd eller venstre hånd, skråstreg højre hånd eller højre ben eller venstre ben, så er jeg højre begge ting. Så. Det er også, der er også flest mennesker. Ja, er det ikke noget med, at det er 11% i hele verden, der er med venstre hånd og venstre ting? Nå, vi kan lægge den her. Få den energi. Yeah. Der er ikke mere den. Vi skal lige hente. Hente. Hente dem her. Så. Vi skal også gøre sådan, at den selv kommer ind til kisterne. Og den producerer stadig. Og så lægger vi nogle sticker resin i. Så der er mange ting, der kører lige nu. Så den bruger meget energi. Og den kører jo ekstremt hurtigt. Så. Jamen, det går da rimelig godt. Og så skal jeg lave en. Jeg skal ud og hente clay. Clay, den her vej. Ja, jeg skal lave en farm snart, fordi jeg har næsten ikke noget. No. Clay, er der noget clay her? Jo, der. Det er lær. Lær. Tror jeg, det er. Er det ikke det? Jeg er bange for, at jeg fejler. Fejler ikke. Jeg fejler sikkert. Okay. Så jeg skal lave dem om til brick.
Så vi kan bare lægge det i furnace. Vi kan også opgradere til en iron furnace. Lad os gøre det. Altså, den er bedre, synes jeg. Så der. Der. Så iron furnace. Sådan der. Jeg tror, det er lidt hurtigere. Og så kan vi lige gå hen og kigge. Den har lavet en del. Ja, den også. Den mangler tre, og den mangler også. Så. Og så skal vi lige lægge nogle guld i. Nu skal den producere guld. Så. Det der pumpe går nok op og kører, det er ikke helt. Så. Der. Så. Og. Skal vi se. Nå. Der er kun én. Jeg så, jeg har nok bricks. Eller. Jo, brick. Eller clay hedder det. Skal jeg sove? Welcome home, Lost Cypress, står der bare. Og rubber, det kan vi bare lægge her. Red alloy, skal, eller ikke red alloy. Jo, jeg skal lave red alloy, men først alloy furnace. Og hvor skal vi stille den hen? Vi skal lige gøre os klar til det. Jeg tror, den skal stille herop. Ligesom, fordi den tilhører, den er ligesom med Furnace og Furnace også herop, så. Hvor skal vi stille den hen? Her, lige nu. Så lad os bare stille den derovre. Det var mega slow det her, i forhold til dernede. Jeg kunne også bare dække den, ups. Jeg kan også bare lægge det i electric furnace, men ja. Så, nu får vi guld. Pryder. Jeg kan stadig ikke finde ud af at udtale det. Jeg skal også lave liquidux. Liquidux, mener jeg, eller et eller andet. Og lige nu venter bare på den her. Det var mega slow. Vi mangler bare tre mere. Så. Giv den mere gas. Ligesom sådan større kasser. Lol. Hvorfor er det man kalder sådan for kokasser? Jeg tror det er fordi det ligner en kasse. Jeg ved det ikke. Ikke fordi jeg har stalkeren, men altså. Jeg tror, det er den lille kasse, så har folk bare sådan, like, kokasse. Tænk, hvis jeg kommer til klik. Det var så surt. Altså, lige nu vender vi bare på den, men vi kan lave crummy imens, altså. Det kunne jeg godt gøre. Så jeg ikke gør det, altså, crummy, det er jo ikke dårligt. Er det ikke super godt? Men den er godt. Altså, jeg elsker Crowley. Jeg vil gifte sig sammen med hende. Okay. Okay. Crowley. 7 gear skal jeg jo have. Okay, nu kan jeg huske det. Vi venter lige på det der færdige. Den er alligevel snart færdig. Quartz upgrade. Det er jo 8 radius. Det er helt vildt 8. Må det være gode, dem her. Vi kan prøve dem på et tidspunkt. Quartz wrench. Den går nok ikke så dyr. Sådan der. Så. Alloy furnace. Og den her. Hvorfor er de sorte? Jeg forstår ikke, at det. Fordi der er mørkt?
Eller hvad? De var helt sort. What? Nå. Men, dem her, der skal vi lægge... Vi skal ikke have mere af dem. Der skal vi... have... nogle... kopper. Tre. Der. Brass ingot. Tre kopper og en tin. Og jeg har ikke nogen tin kop. Nej, det har jeg ikke. Vi skal have, vi har ikke super meget tin. Den her skal væk. Så, nu producerer den det. Ja, vi skal lave nogle overclocks. Jeg kan mærke det. Alle skal have overclocks. Det kører ekstremt langsomt. Se, det er som man laver strøm. Det skulle jeg have gjort fra sidste sæson, fordi solceller, det er jo ekstremt dårligt. Eller ikke ekstremt, det er jo dårligt. Stinker. Jeg var sådan ikke jeg var så tæt på at dø, på grund af den stinkede så meget. Det er helt vildt. Den stang, hedder det. Den stang så meget. Så, og så mangler tin. Kom så, tin. Kom så, tin. Man kan lige se den. Hej. Nå, lad os lave nogle gear til Krovin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan der. 7 gear. Og det hele skal lave om til sten. Og jeg har ikke mere sten her. Oh yeah, jeg har ikke nok sten. Det er første gang, jeg siger det, tror jeg. Hey, nu kommer tin. Oh. Ja. Yeah. Så. Skal lige have noget sten, altså. Det må... det er en af de nemmeste, hvad man kan finde. Eller jord faktisk er det nemmeste. Det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvor man er. Hvis man er lige spawnet, så er jorden nemmeste. Så kommer måske sten. Oh, kopper. Det var heldigt, det der, jeg fandt den. Så er det fint nok. Jeg er doven. Au. Så skal alle lave om til jern. Jeg undrer mig lidt, om jeg har nok jern. Nej, det har jeg ikke. Men alle skal helst blive lavet om til jern. Vi kan lige lave det her først. Sådan der. Dem kan vi ikke bruge endnu. Fordi vi skal først have sådan nogle timer og det hele. Men vi kan begynde lige så stille og roligt at lave dem her. Så jeg skal smelte noget sten. 10 sten, det er fint nok. Og dem der kan vi lige gemme. Og lige noget shaker. Så. Nu har jeg i hvert fald en del rubber. Det var nice. Se, det er jo ikke så dårligt, vel? Så. Det her bliver måske lidt kedelig episode. Undskyld, men... det må jeg leve med lige nu. Ja. Tin behøver jeg jo ikke mere. Ja. Jeg vil gerne have jern. Og så... lad os se, stone. Så ikke stone er måske fint. Kører vi dem? Jeg skal lige lave en del kabel. Kabler. En del, så. Nu har jeg meget. Mange kabler. Jeg har i hvert fald en del kabel nu. Og det kan vi lave til electronic circuits. Det har jeg også brug for. Nej, vi kan ikke lave den. Fordi vi mangler noget. Skal lige dem her. Og så laver jeg Stone Rider først. Og det skal huske, det var 3M.
Okay. Dem. Så. Og så skal jeg have en af Stone Point. Det så den. Skal jeg have nogle sticks? Dem der kan lige gå væk. Sticks. Den. Den. Kan lige lave fire. Sådan. Sådan der. Den skal jeg også have. Men sådan. Sådan og stone. Sådan. Og den sidste ting, det var stone er når. Det var så til sådan. Sådan der. Sådan der. Skal vi lave dem? Sådan. Point. Wire. Og stone for. Timer. Og så skal jeg have red alloy wire. Og det er så jern og redstone. Oh, vi har en del redstone. Nice. Så noget jern. Så var to jern. Så. Nu er den i gang med at lave. Er det her ikke til noget maskine ting? Jo. Fordi så også nogle maskine stuff. Og sådan nogle, det her, det er det værste, tror jeg. Tools skal jeg også have. Sådan en kiste tools. Prøv lige at se, hvordan det går hernede. Den er færdig. Så det var, man siger, mod ikke er færdig. Så tør der. Jeg skal også lave refine iron. Så jeg skal lige lave nogle iron til om. Til refine iron. Jeg har meget træ, det er godt. Heller for meget end for lidt. Vi skal bruge mere jern. Vi skal bruge tre mere jern. Go, go, jern, go, go. Kan vi lige sove imens? Vi skal også slutte episoden nu. Så det her, det er ikke den allerspændende episode, men er det ikke den allerkedeligste, er det? Måske er det. Ja, jeg laver ikke super meget nu. Jeg er i gang med at lave chromium, det ved jeg. Men jeg mangler jo jern. Der er nok. Der er nok jern nu. Sådan der. Så jeg mangler jern. Vi skal lige lave chromium. Dem skal jeg bruge. Lige om lidt. Jern. Så mangler vi tre jern mere. Ikke mere. Jo, jeg tror der er mere. Sådan der. Oh. Den. Lidt flere redstone herinde. Og dem her kan vi så lave om til red wire eller red alloy wire. Og så mangler vi en transposer. Transposer. Ja, jeg laver mange ting på en gang, det ved Og det er så pisten. Skal lige have noget jern. Jern. Jeg tror ikke, jeg har nok guld. Nej. Jeg kom til at løbe for mange. No! Nå. Skal lige have 8 diamanter. Så. Sådan der. Jeg kom til at lave for meget af dem. Oh no. Så må jeg lægge en af dem fra. Og så bliver jeg nødt til at lave en til gear. Stone. Og jern igen. Jeg skal lige have noget jern dernede. Så, nu kommer der masser af jern. Åh ja, den mangler.
Jeg laver godt nok mange ting på en gang. Vi skal også ud og hugge flere rubber. Eller nej, det behøver jeg ikke, faktisk. Jeg har jo masser af ting. Den kører ekstremt hurtigt. Nice. Sådan. Vi skal jern. Hurtigere jern. Imens det, kan vi lave en transposer. En transposer. Get rigt. En transposer med transposer. Okay. Og skal lige hente. Hvorfor lægger det der ting ind i diverse? Det er jo ikke diverse. Det er jo maskinting. Men det der timer, det skal ligge langt væk. Og det skal ligge der, så skal lige gøre sådan her. Skal ligge langt væk. Den gør også det er også den der gør sådan lidt man lagger, så ligge langt væk. Langt væk. Ja. Så, jeg tror det er fint nok. Sådan. Jeg tror det er fint nok. Lad os se, jeg har. Nej, jeg har ikke nok af dem her. Kan du mærke? Jeg har lige præcis ikke nok. Jeg skal lige lave en mere. Okay. Og det var så kopper og tin, var det ikke? En tin og så eller hvad? Red. Nej, det var jern og redstone. Okay. Redstone og jern. Jeg skal have tre jern. Så. Og jern. Her. Så. Hvad var det, jeg sagde? Var det generatoren, der ikke har mere? Nej, det var den, tror jeg. Ja, det var generatoren. Det var fund mere. Og det larmer. Macerator, lad være. Den prøver jeg bare at starte op. Sådan der. Godt. Jeg har bare alt for meget. Alt for meget træ. Men heller for meget end for lidt. Så. Sådan der. Og så den færdig. Det kan vi så lave om. Red ting. Og vi skal også lige smadre den her. Så. Den må lige vente. Transposer skal ligge sådan. Og så skal jeg være den her. Sådan. Må det ikke det? Åh nej, hvad har jeg lavet fra? Det skal komme den vej. Sådan der. Den kører jeg hurtigt. Det så ikke godt. Det er den her, der laver langsomt lige nu. Så. Nu kommer der nogen. Lige nu der. Nice. Og det skal vi også lave herover. Så den. Okay. Okay. Sådan der. 3. Vi kan også lave recycler. Nej, vi har ikke meget cobblestone. Det er ikke godt faktisk. Men vi har meget rubber. Men vi kan lave noget godt nu. Vi kan
lave en... En quarry! Yay! Jeg har ventet i 100 år. Der. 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 Og... Der. Quarry! Nå, det her det er noget... Maskinestof. Ja, den også. Det er den også. Så. Det er den også, det er den også. Sticks kan godt være, men jeg har slægt en i træ. It's like, nice, crummy. Lige nu kan vi bare stille den herinde. Altså, vi skal lige gøre det her sted større. Jeg er helt glemt, at vi skal stoppe. Det skal vi. Det er helt glemt. Det var ikke godt. Tiden er meget langt nu. Oh, hej. Nå, men tak fordi I så med i denne episode af Take a Life med mig. Og jeg håber, I vil følge med resten af episoden. Så ja, mange tak fordi I så med. Så hej.